piger. Prøv at se de her mega flotte konfirmationskjoler. Hvad for dig? Jamen, jeg skal jo ikke konfirmeres. Hvad skal du så? Jeg skal blive bat mitzvah. Ej, det vidste jeg slet ikke. Hvad er bat mitzvah egentlig? Altså, det er jo et ritual i jødedommen, at når drengene fylder 13 år, så bliver det bar mitzvah, og når piger fylder 12 år, så bliver det bat mitzvah. Hvor man så, tror det bliver kaldt et eller andet for søndens pligter og datterens pligter. Altså så efter ritualet, så får man flere pligter og sådan noget. Ja, men hvad havde du på tøj? Altså, man har jo en kalot på, og så plejer man sådan for det meste at have hvidt tøj på i synagogen. Og ja, så holder man jo en fest, når man er færdig. Men altså, hvad er konfirmation sådan præcis? Altså, det handler sådan først og fremmest om, at Gud han bekræfter det, han lovede til dåben, fordi han lovede noget til dåben. Konfirmation, det er ligesom et tegn på, at Gud også er med dig i de voksnes rækker, og du kommer ind i de voksnes rækker. Men har I så nogle ritualer for, når I kommer ind i de voksnes rækker? Nej, det har vi faktisk ikke. Ja, hvad siger du faktisk med? Er det okay, hvis jeg går ud og beder? Birgitte, hvorfor er det egentlig, man beder så mange gange? Altså, hvorfor er det fattigt, man altid skal ud og bede? Det var faktisk et rigtig godt spørgsmål. Kommer du også til festen i aften? Okay, super, men kan du så ikke lige købe 4 øl og en mokai med? Jeg skal nok spørge dem. Hej hej. Hey piger, skal I ikke med til festen i aften? Nej, jeg skal ikke. Nej, det skal jeg heller ikke. Hvorfor skal I ikke det? Det blev mega fedt. Altså, det var fordi, at vi drikker ikke i vores kultur. Nej, det gør vi heller ikke.